Ja, mit navn er Rasmus Andersen. I den her videoguide vil jeg vise, hvordan man opretter en Gmail. En Gmail kan bruges til mange ting, og hvis man gerne vil lægge YouTube-klip op, så er det en rigtig god idé at have oprettet en Gmail, fordi at, når du har oprettet en Gmail, så har du, kan du automatisk logge over i YouTube, fordi at det er Google, der er både det ene og det andet. Vi starter med at trykke på Safari her, for nu vil vi gerne oprette en Gmail. Og så bagefter trykker vi op i søgefeltet her. Så skriver vi opret Gmail-konto. Vi går ned og finder Gmail-e-mail her fra Google. Du kommer ind her, så op i højre hjørne trykker du opret en konto. Du skriver dit navn. Jeg hedder Rasmus. Rasmus Andersen. Og så skriver jeg... Hernede skriver jeg... Brugernavn. Ras. Andersen. 1, 2, 3, 4. Det kunne man godt hedde. Og vi skriver en kode. Ostemad. 1, 2, 3. Vi skriver koden igen. Oste. Med. 1, 2, 3. Og så skal man skrive sin fødselsdato. 3. marts. Og så årstal. Skriver vi 81. Og jeg er mand. Og mobiltelefonnummer 29 17 17 96. Og så nuværende e-mailadresse. Det er, hvis man har en anden e-mailadresse, så hvis der går noget galt med den her mailadresse, så kan man få tilsendt sit kode, hvis man ikke lige får synkroniseret tingene, så kan det godt gå lidt bøvl i det. Så det er fint at skrive sin anden adresse her, hvis du skal have din kode på en eller anden måde, du ikke kan komme ind i den. Oh. Godt. Og så skal man lige skrive den kode, der står på billedet her. Så siger vi 3, 7, 3, står der, og jeg bor i Danmark, ja. Og så siger jeg, at jeg accepterer Googles servicevilkår, og så trykker jeg fortsæt. Her der spørger den så, om jeg har lyst til at sætte gang i det helt store med Google+, og jeg skal give dig. Google+, det er Googles svar på Facebook, men det gider jeg ikke lige nu, så jeg siger nej tak. Og så siger jeg fortsæt til Gmail. Og man kan hente appen her, hvis man gerne vil have Gmailen lagt ind på sin iPhone, eller den tablet, eller hvad man har. Så kan man trykke hent app hernede. Men jeg har den i forvejen, så det behøver jeg ikke. Man kan også trykke hernede under og sige gå til mobilversionen, eller webstedet. Nu er jeg inde i min Gmail. Og her der kan jeg sende beskeder, som jeg har lyst til, frem og tilbage. Hvis man gerne vil sende en besked, så trykker man på blyanten her oppe i højre hjørne her. Skriv besked. Så skriver man, hvem det er til. Mail. Jeg kan pesten skrive til den anden mail. Max Byrie. Snabelag. Gmail. .com. Og så skriver man emne. Test, og så skriver man hej. Når jeg så har skrevet den, og jeg er færdig, så trykker jeg på send heroppe i højre hjørne, og så har jeg sendt min første e-mail. Det var det, jeg ville fortælle lidt omkring, hvordan man opretter en Gmail. En rigtig fed idé, når man har oprettet sin Gmail, det er også, at man kan oprette en Gmail-konti på sin iPhone, så man, ligesom jeg har hernede i bunden, der har jeg, hvor der står mail,
Det ville jo være oplagt, at man fik sin mails, sin Google Mails dernede i det ikon på iPad eller iPhone eller hvad du bruger. Men det fortæller jeg om i en anden guide, hvor jeg tror jeg kalder den oprettelse af Gmail konto på iPad. Jeg håber det var brugbart. God dag til jer.